I den flydende overgang mellem drøm og virkelighed. Der, hvor det ikke rigtigt er til at se, hvem der er død og hvem der er levende. Der mødes de. Hun har stadig den lidt sære hoppende gang, mens han hele tiden falder tænksomt bagud. Der er så meget, han gerne vil spørge hende om. Det må vente. Han er for træt. Hun er for hoppende. Men han genkender alle trækkene. Måden, hun stryger håret om bag ørerne. Iveren, hvormed hun griber hans hånd og hiver ham med. Intet er forandret. På nær altså det, at hun er død, og han er levende. Han tænker, jeg behøver ingen englekald. Hvis evigheden bare må være, at jeg kan gå med hende sådan her.